bud på, hvad en ejendomsmægler er for en størrelse. I aften handler det om kunsten at sælge, og vi skal møde Rolf Høgh, der træner sine sælgere til blandt andet at bruge kroppen, når de forbereder sig på at sælge. Dokumentaren er instrueret af Eva Mulvad. Nu! Kom så! Kom! Følg vejen til højre om 200 meter. Jeg hedder Rolf Høgh. Jeg har været ejendomsmægler i 33 år. Sammen med min søn Henrik ejer jeg ejendomsmæglerkæden Place to Live i Nordsjælland. Til daglig bor jeg i Schweiz sammen med min dejlige hustru Hanne. Årsagen til, at vi bor i Schweiz, er, at vi arbejder meget i det sydlige Europa, i det vi handler ejendomme i Frankrig, Italien, i Spanien og i Bulgarien. Når jeg er hjemme i Danmark, så er det min opgave at træne og inspirere vores sælgere. Hvor er I henne alle sammen? Hej, sidder og spiser? Ja, velkommen. Hej, skat. Hej, skat. Så har jeg lige Ja, Rolf Høgh. Jeg ringer lige tilbage. Okay, hej. Du kan jo synkronisere ud efter ham, ikke? Han har stået udenfor og ventet. Det har jeg godt. Velkommen til gang, dreng. Jo, tak. Hej. Der var en, der har lært mig. Det er der ikke kom 5 minutter før, men lige til tiden. Lige præcis. Det er det, jeg var Det er så skidt. Hvad fanden gjorde jeg min mappe lige før? Jeg havde min mappe et eller andet sted herovre. Sådan der. Har du en handel lige nu, som du har svært ved at få lukket af? Eller har du en handel lige nu, du har svært? De smuldrer mellem fingrene på dig, Jamen, det smuldrer ikke, men jeg har kæmpet med dem i 5 år en måned. Godt. Skal jeg prøve det? Jamen, jeg ved sgu ikke, hvordan den er jo... Altså, det de kigger på, det er jo, at de har holdt øje med markedet i flere måneder. Om de er ude og kigge på en hel masse hus. De kan jo se, at mange ejendomme bliver solgt på bud. Så det, de godt kunne tænke sig, det er at købe et hus, og så spare rigtig meget. Og jeg har sagt, jamen, jeg har ikke et hus, der er 200-300.000 kroner for dyrt. Fordi så tager vi dem ikke til salg. Det har de sådan lidt svært ved. Og ligesom at kapere, fordi det kan de få andre steder. Kunne vi provokere lidt? Ja. Nu er du kunde, og jeg er dig. Nu har du gjort alt, hvad du kunne. Og de vil ved med, at det er rabatten, de skal have fat i. Det er det eneste, de interesserer for, ikke? Jo, Ja, altså, stort set. Ja. Godt. Hvis jeg var dig, ville jeg gå hjem nu og ringe til dem. Jeg er ked af det. Jeg synes, det ville være dejligt. Jeg ville ønske mig, at jeg kunne finde det hus til jer. For jeg synes, I har fortjent det, og I er nogle søde og rare mennesker. Ja. Men jeg vil gerne sige med det samme. Jeg giver op. Jeg kan ikke finde noget hus til jer. Nu er du kunde. Nå. Jeg kan ikke finde noget hus der. Jeg beklager meget. Jeg synes, du skal købe et hus gennem nogle andre. Du kan ikke, altså, jeg kan ikke skaffe dig noget hus, du bliver tilfreds med. Nå, det er jeg da ked af at høre. Hvordan? Hvorfor mener du det? Nu har jeg ude vist dig så mange hus, og gjort så mange forskellige ting og sager. Og jeg forstår på jer, at det eneste, I interesserer for, det er, om I kan presse prisen ned. Er det korrekt? Ja, sådan som markedet er. Ja. Som markedet er. Vil jeg nu fortælle dig, at det vi forsøger på, når vi går ud og vurderer en ejendom, det er at ramme den helt rigtige pris. Det vil sige, at vi har allerede diskuteret med kunden. Han har allerede sat prisen de 200.000 ned, som andre har bidt ham ind, den var værd. Nu har vi sat den rigtig reelle pris. Og hvis jeg har ret i, at vi gør det,
så er vi ikke i stand til at finde et hus til dig. Fordi hvis du skal have en rabat, så kan vi ikke skaffe den. Så jeg synes, vi skal bare vedtage, når du ser annoncer også næste gang, du må meget gerne ringe til os, du er altid velkommen hos os, men du skal bare vide, lad være at købe hus hos os, fordi hvis det er det, der er vigtigt for dig, så kan vi ikke hjælpe dig. Okay, du har gjort så meget for dem. Jamen, men de kan bare ikke sige ja eller nej, selvom jeg har sagt, jamen, I må sige selv over for sælger, for det har jeg også sagt. I må give klar besked, fordi sælger er jo også i tvivl. Hvad med vores gode sætning for vores bibel her? Det er den gamle, det er den første udgave. Det er den rigtige, og du får den ikke. Må jeg røre den? Du må røre den. Ja. Hvad er det, han siger, når kunden siger, jeg vil ikke det og det og det? Hvad er han så siger? Hvorfor? Det er det ene. Og nu siger kunden, jeg vil have noget rabat. Okay. Hvis du siger til ham, ud over det, hvad skal du så sige for, at du vil købe den her ejendom? Det er rigtigt. Det er det. Hvis du skal rigtig provokere med dem, kunne man så tage telefonen og ringe og sige til ham, nu er du kunden igen. Dag, det er Ivan for Place Liv. Jeg vil bare sige pænt farvel. Farvel? Hvad sker der? Holder du op? Ja, jeg overvejer det. Jamen, altså, kan du følge, hvor jeg er henne nu? Ja. Ved du hvad, når jeg ikke kan få, og jeg er overbevist om, med de gode ting, og som du selv sagde før, og de der ting, jeg sagde, og det der, og det der, og jeg ikke kan overbevise jer om, at I skal købe det hus, så må jeg indrømme, så har jeg ikke lyst til ejendomsmægler mere. Det kan jeg ikke. Den er lige på grænsen. Derfor siger jeg, at de skal lige være lidt friske. Men man kan sige, du kan ikke gå så langt med den som det her, men den provokation ligger i den første at sige, jeg bare siger pænt farvel. Ja. Det er og så hold kæft. Ja. Mie Hesner? Ja, Dag du. Men det er jo fair nok, altså, og det er også, som jeg sagde til dig, jeg kan ikke sælge huset. I vælger det selv. I er nok ikke de eneste, der sidder i den situation, som du selv beskriver det, ikke? Den er på 137 kvadratmeter. Og har 1265 kvadratmeter grund. Som jeg sagde til dig, jeg er heller ikke noget mod Mr. nummer 18. Men du vil jo få et eller andet i øjnene. For eksempel, nu når jeg ser den kønneste pige, og hun er bare dejlig, og jeg kan aldrig få hende. Men jeg vil altid drømme om hende. Så alle de andre, der kommer, som måske kunne være endnu bedre end hende, jamen de er jo ikke interessante. Og det er det samme, vil ske, hvis vi nu går ind og... Nu er det måske en dårlig sammenligning, men det er bare mere billedsprog, ikke? Velkommen til. Jeg hedder Rolf. Hej så. Kom indenfor. Du må jo undskylde, Henrik ikke er her, men han er jo rejst til Holland. Så jeg har lovet lige at klare de her papirer med dig. Værsgo, sid ned. Henrik, jeg er jo partner her i firmaet, og jeg sidder som bestyrelsesformand. Og Henrik, han kører den daglige drift. Han tror virkelig på dig. Det skal jeg bare vide. Det er glad for at høre. Men vi oplever så mange mailere, der bliver ansat hos os og siger, hvor meget træning har du egentlig fået? Nogle af dem, de kigger også på mig og siger, træning, hvad er det for noget? Ja, det kan sige, Men jeg kan sige det sådan, jeg træner hver dag. Sådan en gammel mand som mig siger, hvad fanden kan det betale sig? Så siger du så, jo, det kan godt betale sig. Fordi du er den... Fedt røv er det. Men det er så vigtigt at bruge træning. Det er så vigtigt hele tiden at være. Og hvad er det, vi gør? Vi går ud, og så står vi derude på en dårlig dag, og så står vi sammen med en kunde, og så smider vi dem væk. Det er synd, ikke? Tillykke med det, og velkommen i firmaet. Ja, ikke? Nu skal jeg følge dig ud. Du har en stor fremtid her, du har. Ja. Du gør det rigtig godt. Du kan se, døren den er låst, fordi hvis du nu ikke har skrevet under, så skulle vi lige være sikre på at holde på dig. Ja, ikke? Ja, det er rigtig godt. Jeg hilser hen, og jeg skal snakke med ham i aften på et tidspunkt, så jeg hilser ham rigtig mange gange. Tillykke med jobbet, og vi er rigtig glade for det. Hej, hej. Drej snart til venstre. Salg er at hjælpe kunden til at finde den rigtige vare. Intet andet. Og det er det vigtigste for en sælger, det er at interessere sig for kunden. Finde ud af, hvad er det, kunden gerne vil have? Og så hjælpe ham med at få det. Du skal ikke prøve at prakke kunden noget som helst på. Overhovedet ikke. Det er da dumt. Hvorfor skal man gøre det? Det er tåbeligt. Det er der mange, der gør. Jeg er smart, jeg har solgt noget her, og faktisk har de ikke rigtig brug for det. Dårligt. Glem det. Undersøg, hvad kunden har brug for, og han bliver lykkelig for at blive hjulpet til at finde det, du har brug for. Du har en situation. Lad os høre det. Ja, jeg har en situation i øjeblikket med en landejendom her i området, hvor jeg har et par, som det er en speciel situation, fordi
at de går her og kigger efter hesteejendom. Og nu har vi efterhånden snakket den her ejendom her i... Ja, det kører vel på næsten på 1,5 måned. En køber? Ja, en køber. Ja. Har du spurgt, hvad årsagen til, at de ikke bare køber den her? Eller kunne du bruge det? Ja, det kunne jeg godt bruge. Så vil jeg spørge mere ind til. Ja. Jamen, hvis du spørger dem, hvad er årsagen til, at I ikke skriver under på det? Så husk, de kommer ikke med sandheden i første omgang. De lyver dig lige op i hovedet. Og kommer med sådan et eller andet lidt ting og sager. Når så de har svaret på det, og du skal lytte, og du skal blive ved at lytte til dem, men så er helt færdig med at snakke. Så skal du sige til dem, ud over det, er der så nogle ting, der gør, at I ikke kommer? Og nu kommer sandhedens og der skal du være forberedt på. Der kan du godt få nogle ting, du ikke bryder dig om at høre. Men det går heller ikke noget. Det er Freud. Ja. Folk griner altid Freud for så Freud. Det er godt at høre, det lyder måske sådan en sjov sammenblanding. Men Freud har en kanongod sætning. Han siger, sygdom. Hvis du ikke kender den egentlige årsag til en sygdom, så vil et hvert forsøg på helbredelse bero på en tilfældighed. Og der lærte jeg engang, at der skulle man lige lave ordet sygdom om til problem. Hvis du ikke kender den egentlige årsag til et problem, så vil et hvert forsøg på at løse problemet bero på en tilfældighed. Hvis ikke du kender den egentlige årsag til, at folk ikke vil skrive under på den der, så vil du lave alle mulige mærkelige forsøg på at komme hen og gøre ved, og så kommer med alle mulige dumme argumenter, og du kommer måske til... Men hvis du virkelig fandt den egentlige årsag, og den finder du først ved at sige, hvad er årsagen til, at I ikke vil købe det? Det kunne mig, jeg skal skrive her. Paperwork explosion. Goddag, det er ejendomsmægler Rolf Høgh fra Place to Live. Jeg skal lige høre, har I fået tænkt lidt over det? Nå, ja. Nå, I vil godt tænke lidt over det. Ja. Jamen, kan vi så snakke sammen? Ja. Må jeg ringe på fredag? Ja. Kryds, nu er jeg fulgt op. Har jeg fulgt op? Undskyld, jeg spørger. Hvis nu, når vi ringer op til folk, I siger, jeg har noget meget interessant, jeg godt vil snakke med om. Jeg skal lige høre, er det et dårligt tidspunkt nu, eller vil hellere have, at jeg ringer senere? Prøv lige der. Hvad er det, der gør, du ikke tror, det er nogen synes, det er sjovt? Jamen, det er fordi, man føler, at man generer folk. Altså, må jeg sige noget? Hvis du ringer til folk, og du føler, at du generer dem, så lad være ringe. Men hvis du ringer til folk, fordi du gerne vil hjælpe dem, Det vil man også gerne, og man vil også gerne sælge mit hus selvfølgelig, men man skal bare stadig... Nej, ikke. Du ringer ikke for at sælge dit hus. Du ringer for at hjælpe dem med det boligproblem, de har. Ja. Er det korrekt? Ja. Er der forskel på, hvis du ringer til en kunde, fordi du gerne vil hjælpe ham med hans boligproblem, eller fordi du vil sælge ham et hus? Jamen selvfølgelig er det. Fordi når du vil sælge et hus, er det så dig, der er i fokus, eller er det kunden, der er i fokus? Det er mig. Godt. Hvad tror du virker bedst, om det er kunden, der er i fokus? Eller os? Det er nok kun. Place to Live Høgh Bolig, Louise Koldby. Ja. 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 Okay. Nej, det er trold, den har jo det. Nå, jeg er ked af, at jeg ikke har fået ringe til. Det er også for dårligt, ikke? Nå, du er så sød, skat. Og jeg elsker dig. Ikke? Har du fået klar? Det går rigtig varmt, synes jeg. Det må jeg nok sige. Jo, for søren da. Hold op der, ikke? Men ved du hvad, skat? Jeg prøver at være nogenlunde fornuftig hjemme i aften, og så skal vi have det rigtig rart at hygge os, ikke? Det er godt. Okay, skid. Nå, du er sød. Hej, hej. Hej, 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 hej. Sådan der. Nå. Nu kommer du ind fra den anden side. Nej, det er sgu ikke rigtigt.
Jeg tror bare, alle mennesker på vej til Helsinge i øjeblikket. Så er der jo plads på kameraet. Sådan. Jamen altså, uanset hvor jeg er henne i verden, så ringer jeg til Hanni 2, 3, 4 gange om dagen. Ja, vi sætter altid sammen om morgenen, og vi sætter altid sammen om aftenen, inden vi går i seng. Det ligger fuldstændig fast. Men jeg synes, det er dejligt at fortælle hende, hvor meget jeg elsker hende, og det kan jeg sgu ikke lade være med. Hun betyder så meget for mig, så det vil næsten følge, at vi svigte hende, hvis jeg ikke gjorde det. Det var, da jeg havde mødt hende om aftenen, så næste morgen, det første jeg gjorde, det var, at jeg ringede til min allerbedste ven og sagde, hej Sten, jeg skal giftes. Og så siger han, hvem? En, der hedder Hanni. Hvad siger hun til det? Hun ved det ikke. Og ja, jeg var bare helt fast besluttet på, at hende skulle jeg gifte med. Så jeg bruger den mange gange i undervisningen og siger, hvis du vil noget, hvis du opnår noget, så skal du committe dig. Så skal du til omverdenen, at du vil gøre det. Så gør du det, og du bliver glad for det. Hej, min ven. Har du fået noget spændende i det? Det har jeg da. Hvad kunne du tænke dig? Uld eller bomuld? Nu har jeg ikke mor med, så kan jeg ikke huske. Det skal være noget, som ikke krøller. Godt. Hej så. Skal jeg lige prøve at se, for jeg har den i sådan en bomuld. Er det sgu pænt? Hvad er det for en kvalitet, det her? Det er ren uld. Er det en fordel eller ulempe for mig? Den krøller mere. Det er jo det, der er godt ved den anden. Men den blå der, er den samme størrelse, som den jeg har? Ja. Ja, det er en pæn buks, det er sgu. Det er sgu. Det er faktisk meget pænt. Hold nu i dem, så sætter jeg en nål i. Okay. Så løser vi det. Ja. Hvad så? Prøv lige tænderne op i lampen. Nå, tak. Det siger Hanni også. Ja. Super. Er det ikke for stramt, vel? Nej. Når jeg kommer hjem næste gang, er jeg i Randers. Ja. Jeg tænkte på, hvis det nu var helt galt, om jeg kunne logge dig til og lægge den i en kuvert. Tak skal du Det have. kan du sagtens. 20. juli. Ja, 20. juli. Ja. 20. juli. Der er jeg i Randers. Hotel Randers. Så skal jeg huske koden. Ja. Du skal bare give kunderne en oplevelse, hver gang de kommer, så er de hjemme. Jamen, det er rigtigt. Det er det, det handler om. Ja. Og dem, der går ind og går som nu skal det, og ikke sker en skid med det, Ja. de har aldrig sådan en skid med det. Nej, aldrig. Det synes jeg, du er rigtig god til. Tak. Vi ses. Gør vi, Rolf. Hej, hej. Hej, hej, Rolf. Yes. I laver sådan en slags bokseøvelse. Kan I se det? Sådan her. Yes. Og så må I ikke kigge nedad for meget, fordi når man kigger nedad, så er det sådan negativt. Og så kigger vi sådan lidt frem efter, sådan her. Og så begynder vi at lave nogle bokseøvelser, og nu kommer lyden på, og så skal I sige noget. Nu skal I sige nogle sjove lyde, og nu kom så her. Og så kom nu her. Højere. Kom nu. Ja, nu. Kom. Ja. Og kom nu. Kom. Vi gør det. Godt. Hvad det? Ja, kan I mærke, at det kommer op? Det der filmværksfære, den er blød. Det er jo kraftig solenergi, det vi sidder og laver her, ikke? Okay. Tro mig. Og når I så kommer ind bagefter, så kommer den her. Goddag, og så videre. Ja, nu er jeg fedtefingre. Er det rigtigt? Det virker. Ja, hej, det er Christian Uldal fra Place to Live Høj Bolig i Helsinge. Goddag, undskyld, jeg forstyrrer dig. Skal vi prøve at give det en chance, og så kører vi ned kl. 11 på søndag, og så ser vi Aaron til noget? Jeg vil godt give dig ret i, 6,5 det er for lidt. Men 8,5 er realistisk. Sådan kan du godt vælge at tolke det. Det er ligesom en statistik, og dem kan man også få til at vise, hvad man gerne vil, ikke? Men du må jo sige til, hvis du har lyst til, at jeg skal give dig et tilbud på at sælge din egen lejlighed. En rentestigning er jo ikke en automatisk regulering af prisen på en ejendom, vel? Kan du tænke over den i en time? Kommer der en anden, eller kan vi finde en anden, inden ham her bestemmer sig, så bliver den solgt til det.
Ej, det kan jeg godt forstå. 2 mennesker, 2 hunde, det er sådan lidt voldsomt måske. Har vi nogle situationer i øjeblikket, hvor I har nogle kunder, som det er svært at beslutte jer for, eller en eller anden måde, vi kunne sætte det. Hvad gør vi i sådan en situation? Altså, jeg bokser med en enkelt, som jeg meget gerne vil have ned til netop Bulgarien. Som jeg synes, jeg opfylder alle kriterierne. Han har selv fortalt mig, hvad det er, han går efter, hvad det er, familien ønsker, hvad skal det indeholde. Ja. Størrelsesmæssigt, typemæssigt, beliggenhed, liv, byliv, zoneliv, alle de her ting. Og jeg opfylder alle kravene. Men alligevel så er det sådan, jeg ved ikke rigtigt, om vi skal afsted og så videre, og har jo flere ting. Så jeg ved ikke, om det er mig, der skal endnu længere ned. Ligger og ringe til ham hele tiden og sådan noget. Det er jo også... Når vi nu ringer til folk for at følge op på det, hvad gør vi så? Nej, nu er jeg kunden. Jeg er kunden. Hej. Jeg hedder Peter Viggo Valdemar Rosen. Goddag. Goddag, Peter. Du taler med Camille, som har pladset lidt ude. Forstyrrer jeg? Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Jamen, jeg ringer lige til dig for at høre, om du har modtaget det materiale, jeg sendte til dig. Ja, det er meget spændende materiale, det må sige. Jeg må sige, jeg har sjældent set noget, så gennemført noget. Det er flot. Ja, men det er jeg rigtig glad for, du synes jo. Det var i hvert fald også meningen. Ja, men vi er sgu ikke rigtig. Vi er lidt usikre på, hvad vi egentlig skal. I er usikre? Jamen, hvad skal der til, for I ikke er usikre? Sådan for helvede. Ja. Sagde du det så forleden dag? Nej. Han spurgte mig, han sagde, at han var usikker. Stop nu lige 2 sekunder, kan du følge mig? Ja. Det er, hvad skal der til? Den behøver du ikke vente på en åbning. Du behøver ikke vente på, at fodboldsholdet har flyttet sig for at få den. Fordi manden kommer jo med et eller andet. Eller min bibel her sælger faktisk en succes, ikke? Ja. Altså, når du en dag har læst den... Jamen, du har lovet at give mig den jo. Sådan. Ej, jeg skal have tilbage til min originale udgave. Ja. Du må købe den til, jo. Du vil lov at kigge i den. Der er ikke en ting i den her bog, man ikke kan bruge i den. På side 29, der står der, vis begejstring, selvom du ikke er begejstret. Kan du bruge det til noget? Altså nogle gange kan det være svært at banke sig derop, ikke? Men det kommer an på, hvilke situationer det handler om, ikke? Så skal du lave den her øvelse. Det ser dum ud. Og det du gør, du står sådan her, og laver sådan nogle øvelser, og du står så over på et boksebold, og nu kommer det, du skal lige gå ud på toilettet, og så skal du lige trække i snoren, for ellers så kan folk jo kramme og høre, hvad der foregår, og siger, og du kommer der, og du skal skide de her lyde, og du skal komme der, hvor det går, og jeg tror mig, adrenalinen kommer op i dig. Du kan simpelthen ikke, altså du får ikke adrenalinkick, det lyder så voldsomt. Du tror mig. Men får lidt energi ud af det. Du får så meget energi ud af det. Men der er jo altid noget positivt. Lige hvilken dårlig oplevelse folk har på et eller andet tidspunkt, så er der altid noget positivt. Men det vi gør, vi mennesker, vi fokuserer oftest på de negative ting. Og hvis vi prøver at fokusere på det positive, og egentlig, bilder os selv ind, vi har det bedre, end vi har det, tro mig, så har du det rigtig godt. Men hvis du bliver ved at grave dybere, og det er vi danskere specielt rigtig gode til. Den ene halvdel af tiden, der går vi og ærger os over det, vi skulle have gjort. Og den anden halvdel af tiden, der går vi og bekymrer os over, hvad der skal ske fremover. Det eneste, vi ikke gør, det er at leve i nuet. Det her. Det er lige nu her. Har I andre steder med uden bopælspligt, eller er det kun her? Se, Hanne, her kan det være lidt mere ugeneret, ikke? Ja. Altså, Hanne skal have det godt. Og når vi er hjemme, og jeg er hjemme en uge ad gangen højst, eller sådan en eller anden stil der, så går Hanne sig med og have det rart og hygge sig og gøre noget af den stil der. Er det faste pladser, eller hvad hedder sådan noget? Vi har vores egen. Ja, man har en fast plads, og så det hele det er jo både lukket og låst hernede. Det vil sige, at man kunne egentlig lave en spisestue herinde, hvis du ville have på at se. Men det var ærgerligt, at vi lejede ud af den anden, fordi den anden var faktisk rigtig god. Ja. Men kan du skaffe en tilsvarende lejlighed som den her? Så hvis der blev noget af de 2 typer. Tusind tak for god behandling. Tusind tak. Det var en fornøjelse. Ja. Tak for det. Tak for det. Hej, Birgitte og Claus her i Jylland. Skal vi se, så skal jeg have skubbringerne af. Afstanden her. Jeg kunne ikke få dig så fat i den ene side, så jeg ikke lige før alt var ved at ryge ned. Hvis du trækker lidt i bordet den vej. Ja, det er den, fordi... Stop. Sådan der. Nej, undskyld. Det er altså kedeligt. Kan vi godt være igen? Kan du være, så kommer man til at kraften stå som skolelærer bag kateter. Ikke?
Nu kan de ikke komme ind derovre, vel? Ja, det er godt. Skal vi rykke borden her vej? Bare en lille smule, ikke? Sådan, ikke? Tak for i går. Den bare skipper helvede, så, ikke? Det var sgu godt. Hold da helt, det virkelig. Jeg vil gerne bede jer alle sammen om, og lige gør mig en stor tjeneste. Og det er, og I får også lov for at beholde jeres stole. I skal ikke være nervøse. Jeg kan huske sidste gang, da vi var til kick-off, der blev stolen taget fra jer, og nogle af jer så helt forskrækket ud. Godt bede jer lige, om et øjeblik skal I rejse jer op. Men når I rejser jer op, så skal I hilse på sidemanden. Så skal I først give hånden og næven. Det vil I få en lille prøve her. Og ser du bare skide godt. Og så et stort smil på, ikke? Er det ikke bare dejligt? Og se, når vi så har gjort det lige sådan en lille stykke tid, så gør vi sådan her, og nu kommer den ikke. Okay, om det er en dreng eller hvad, det er lige meget. Men I skal virkelig sige til hinanden, hold kæft, hvor ser du godt ud. Hvor er du bare der? Sig noget positivt. I må kun sige noget positivt. Og så er der overstået nu. Kom så. Ja, det bliver. Ja. Vi kan sige sådan, at der er nogle stykker gennem tiden, som har snakket meget om helikopterture. Og derfor har vi valgt at sætte en helikoptertur på højkant for den butik, som leverer den største omsætning for medarbejdere. I de næste par måneder, der vil det være sådan, at den butik, der i kvartalet ligger nummer 1, de vil få vores lille maskot her ud at stå i forretning. Og så skal den jo gerne blive byttet ud, når kvartalet slutter med den rigtige vare. Men nu skal vi jo finde ud af, hvem der skal have månedens pokal. Og den kommer nu. Og nu vil vi gerne lige bede HR at komme op. Men jeg vil bare sige, jeg har altid følt, at vi er som en stor familie. Nogle af jer har jeg selv ansat, nogle har jeg været med til ansat, og nogle er blevet ansat, uden jeg overhovedet vidste noget som helst om det. Og jeg vil bare sige, jeg er så glad for jer alle sammen. Og jeg har det sådan, at jeg hører også mange af jer selv sige, at vi er sådan en stor familie og så videre. Og hvis vi er en stor, lykkelig familie, så er jeg eddermame den lykkeligste bedstefar, der findes i hele verden. Så vil jeg sige tak. Eva Mulvad har instrueret denne dokumentar, som man kan se, og om en uge er det Jon Bang Carlsen, der instruerer. Mens en ejendomsmægler viser luksusejendomme frem i Sydfrankrig, fortæller en pige fra Tingbjerg ved København om kampen for at komme væk fra bænken. Hun vil tage for sig af livet, uden at lade sine eventyrløsende vinger stikke af sin sociale baggrund. Se denne næste historie i disse helt specielle programmer om ejendomsmæglere næste onsdag, en time senere end i dag, kl. 23 her på DR2. Om lidt er der Deadline, hvor Naser Khader og Pia Kjærsgaard mødes til debat.